Hej alle sammen. Jeg håber, I er klar til at træne som astronauter de næste måneder. Mit navn er Andreas Mogensen, og jeg er Danmarks første astronaut. I september sidste år var jeg på min første rummission til den internationale rumstation ISS. Men nu er det jeres tur til at træne, ligesom jeg har gjort i de sidste mange år. Jeg står i fitnesscenteret nede på det europæiske astronautcenter i Köln i Tyskland. Det er her, hvor jeg arbejder til dagligt hos det europæiske rumfartsorganisation ESA. Her kan jeg motionere, styrketræne og holde mig i form som astronaut. Held og lykke med jeres træning, og husk, at selvom det er hårdt, så glem ikke at have det sjovt samtidig. Hej hej!